I dag præsenterer vi The Jægerborg Challenge. Alle sammen, og velkommen til min YouTube-kanal her, eller min video her, der handler om, vi skal spise en Jægerborg hver. Og denne video er lige på dansk, fordi der er nogle af os, vi er rigtig dårlige til at snakke engelsk, og to af os andre er mega gode til at snakke engelsk, og det var lidt udmattende at skulle snakke engelsk på et andet sprog, så men vi har tænkt os at spise Jægerborg, og vi kan lige præsentere os først. Det er Frederik, som går under navnet... I kender ham godt. Hvis I ser vores, hans andre videoer. Hvis I ser Epic Friends, så vil I egentlig godt kunne genkende dem. Plus to andre og andre. Men vi præsenterer os lige selv, eller jeg præsenterer lige jer alle sammen. Det er Frederik, jeg hedder Rasmus, det er Sebastian, jeres vært. Og det er Andreas, det er ham, der har gaflen i øjet lige om 2 sekunder. Og det er også dyr. Vi kalder ham Klikko. Vi kalder ham Klikko. Vi kalder ham mange mærkelige navn, fordi han er unormal. Du skal ikke sidde sådan lidt. Okay. Men vi skal som sagt æde noget Jægerborg. Så skal vi ikke bare hoppe ind i og så åbne? Jo. Det kommer til at sutte så meget. Det lugter som kattemad. Det er dernede. Så... vi tager lige op på gaflen. Er det godt til at vi skal lave? Hvor var det vi sagde ja til det her? Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Okay. Hvem tæller ned? Vent, det lugter faktisk lidt tum. Jeg tør ikke. Okay, jeg tæller ned. 3, 2, 1, nu. Men vi er tilbage. Sig det. Du skal være med. Så med. Det skal jeg. Hvor er Nej. Kom bare nu. Ja, jeg tror. Du fik lige et ordentligt stykke fra. Det går frem med. Hvad I ikke ved, det er, at ham, der sidder ved siden af mig her, han er faktisk en kat, så derfor kan han lide det her kattemad. Du skal lave dit face, og så lave det her. Spis du lige. Jeg vil bare så synge lidt smadret. Til alle gamle kvinder, der nu endnu måtte se med herude. Perfekt hundemad og eller kattemad. Kun 30 kroner, det er billigt. Gosh, hvad havde jeg bare det? Men jeg tror faktisk heller ikke, at jeg spise hundebøger, end at spise det her. Lad os gøre det næste gang. Nej, det er for mig. Man skulle fandme starte. Jeg kan snart ikke mere. Man skulle fandme stege det, og så putte ketchup på, så smager det fandme godt. Alle sammen, nu tager jeg den her bid her, og hvis jeg ikke brækker, eller hvis jeg brækker mig, og hvis jeg ikke brækker mig, hvis jeg brækker mig, så stopper jeg med det samme, og jeg gider ikke mere. Hvis jeg ikke brækker mig, og overhovedet ikke får nogen brækfornemmelse, og synes det er lækkert, så bliver jeg ved. Okay? Det var ikke lige, mand. Du kan ikke mere, jeg kan tage det. Skål! Prøv lige at række den. Prøv lige at tage den pose derovre. Jeg tror, det er lidt vigtigt. Og dræk på os. Nå, du har tårer i øjnene, og lille dreng. Skal du ikke over, mand? Det kan ikke mere. En gang til. En gang til. Jeg skal lige have tårer ud i øjnene. Det er faktisk ligesom at være til fest, det her. Når man sidder og drikker så meget vodka, så har man bare sådan, man kan ikke mere, men alligevel så drikker man løs. Ej, men hvad med at drikke? Du kan godt lide det, men hvad fanden snakker du om? Ej, det går nok. Du tager det igen. Du spiser. Nej, du fucking klam. Og det er ret. Du kan godt lide det. Du har lidt svært at tygge det. Jeg elsker det. Vi skal lige på den nævelse. Hold din kæft, den slår det hele. Det smager så godt. Den næste Epic Friends video, hvor vi skal spise, det bliver en bacon. En klamt.
Jeg synes du ikke har aftensmad, det kan jeg godt sige. Jeg viser jer, hvad det eneste, den kan bruges til, det er. Hvis I føler jer sultne en dag, så kan jeg snilt anbefale en god rugbrød med jakaborg. Det smager dejligt. Det gør vi ikke igen.